Hej så alle sammen. Nej, jeg er allerede bange. Peter, hvad laver du med ham der? Det er godt, at han er en pædofil, ikke? Ja, men han har stadig en busk på hovedet. Nå, vi spiller Herobrine's Mansion her. Og jeg har min længe ventede gæst med. Mester Synx. Og yes. Som til vanligt, så er det mig, som har lavet hans awesome skin. Ja. Og Peter, skal vi ikke bare komme i gang? Jo, men jeg gerne have easy mode. Har du ikke taget easy mode på? Så er han der bange. Nu har vi easy mode på. Og er du klar? Ja. Til boss battle. Nej, vent lige. Nej. Ikke nu. Okay, nu? Ja. Sådan! Wow! Hey, man, ah! Vi skal lige have en record. Ja, han er helt klar. Jeg tror, det er ham, der er Peter Lee. Ja, de er zombie, de ser egentlig også en pædofil. Så der. Trap on the corner, klik. Oh, mit. Nej, stop. Fordi det er mig, der filmer. Hey, vent lige. Her, Peter, det må du gerne, du gerne få. Sådan, jeg skulle lige have mine sounds. Yes! Og Elite Monster. Fuck, det ser egentlig grønt ud. Okay, Peter, så har du også en bog. Åh, jeg kan ikke kramme ham! Der har en bog. Okay. Så læser vi lige op her. Det er ved de der masse quests, som vi lige skal gennemføre her. Så den første. Det kommer vi til lige senere. Nej. Hvorfor kan jeg ikke slå ham? Det er en lugter. Og jeg kan heller ikke slå dig, fordi PvP er fra. Sagde egentlig, hvad jeg skulle gøre. Jeg har over chest. Sig lykke, Peter. Vil du gerne have en præmie? Ja. Ja. Det får du ikke! Haha! Åh. Sad face. Men hvad den skal jeg gøre? Blinker lyset ikke. Sådan oh. Jeg prøver at sætte den. Sådan, jeg er med i. Og mit, og mit. Og mit. Og lad os gå til den første quest. Save Vigitos. Altså Vigitos. Ja, du fører den. Jeg fører den. Fordi jeg er lederen. Ikke løb, ikke løb. Du må spare på os. Jeg tænker, det gør du ikke. Det er jo fint, ja! Ja, jeg ved det. Jeg har også lukket noget, jeg skal lige se, det er færdig. Han har en skovl. Det er jo fint med en skovl. No. Hørnes. Du må ikke have det. Åh, undskyld. Sorry. Bare hvor jeg æder hans ben. Det er min hævn. Men save dem, Peter. Ja. Du må stadig ikke løbe. Undskyld, jeg var bare i... I got a zone sword. Jeg er stadig ikke træs for. LOL. Ew, det gik i stykker. Men pænt, nu er jeg masser af zombiekød, så tror jeg ikke, jeg behøver at spare meget mere. Jeg vil tage XP. Yes. Og to træs hver. Mm-hmm. Vil du gerne have et af dem? Nej, jeg har også to. Okay, så hey, giv mig det tilbage. Nej. Okay, ham der vil have to gold. Wow, han er helt vildt god trat. Okay, nej, jeg mangler en for en instant heal. Okay. Oh, Per, du får det ene af dem her. Ja, så giv mig. Altså, det ligger i skisen der. Der er stone sword. Ja, yeah, damage 5. Seriøst? Ah, fint. Personal storage.
Jeg tror ikke, at du behøver at putte noget der i, for altså, vi mister ikke vores ting, eller, og vi får også samme spawn og det hele. Tror, jeg vil have noget... Jeg tager lige noget steak. Sådan. Nå, det er fordi du trattede med ham. Så tror jeg lige, jeg bytter det her for noget steak. Har vi fået en ny fight? Okay, den næste ting på den. Er du klar, Peter? Ja, hvor er du? Heed to the crypt and find the skeleton king. Kill him and use with this music disc on the jukebox when it's done. Make you sure Lord of Gold Nuggets Victor will be able to la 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 la. Okay, sådan der. Jeg gemmer mit stone sword til ham. God idé. Jeg kan se et stort hus. Overpowered. Jeg kan se et stort hus. Peter, hjælp mig. Ham der er hurtig. He got a bucket sword. Seriously. Peter, lav en 360. Oh yes, 360. Okay. Jeg mangler mad. Peter, defend me. Kom one shot. Og nu har jeg to stone swords, så... Jeg fik et svær. Hvad fik du? Nej! Jeg fik en hjelm. Lord, jeg fik sharpness banner for... Lord, den har den fucking syg. Det giver mig. Peter. Den 8-12 damage. Peter, jeg har ikke nogen chance. Mit svær går snart i stykker, og der er en masse skeletter. Det hører vi den der vej. Det tør jeg ikke. Desværre, Peter. Vi er nødt til at være modige. Vi er nødt til at... dræbe Hero Brian. Okay, jeg tager ham der. Peter, mangler du en hjelm? Ja. Jeg har en hjelm til dig. Bare rulle, Peter. Vi kan ikke skade hinanden. Ja. Og hvis I skal til at lukke det. Ja, det. Vi sagde, vi aftalte klokken 9, og det vi gjorde med baby start. Det kan ikke komme bag. Ja. Peter her. Og det er Peters lillebror, som snakker i baggrunden med sin mor. Peter. Jeg skal lige hen og regenerere liv. Det skal jeg sgu også. Okay, så skal vi bare få dem til at slås mod hinanden. Shit. Det var nederen det der. Killed my friend. I will kill you too. Og jeg dræbte dem rent faktisk. Og jeg fik en pue. Peter. Ja. Yeah. I got the most overpowered bow ever. Det er også. Jeg har ikke fået pue, men jeg fik hvad hedder nu mega syg svær. Nå, men Peter, hvor er du? Ja, jeg kommer. Hvor er du? Jeg fik også sko. Damn you. Peter, prøv lige at se dig selv. Den er hjelm, der ikke. Vi mangler noget deroppe, tror jeg. Okay, Peter, bare lad mig tage ham derud. For jeg er nemlig evig pige på den her. Sådan der. Stop. Sådan der. Sådan der, Peter, jeg fik ham. Dom, der var en bag ved os. Sådan der. Og jeg skal nok huske ikke at spoil for meget af den her, for jeg ved nemlig rigtig meget om starten her. Det er det. Tager du, der. Hvad vil du? Så tager jeg bare potion. Hvad? Du tog, hvad os? Hvor? Seriøst, this is too dangerous for me. Nej, nu faldt jeg ned. Johannes, jeg faldt ned i et hul. Power Infinity Unbreaking. Johannes, jeg faldt ned i et hul. Jeg har en løsning. Slash TB. MR. Peter. Jeg glæder mig seriøst til, at du ser den her video her. Det er godt, der ikke creepers med. Jeg vil lige hoppe ned over det igen. Og Rui, så har jeg, er jeg klar til at tage. Pædofil. Zombie bag. Sig bare, jeg får et bedre svær om lidt. Jeg har seriøst intet.
Åh, oh, skeleton, skeleton. I got it. Oh. Du tager bare alle de pile, du vil, jeg skal kun bruge en. Jeg har også, hvad hedder nu, jeg har Infinity 1. Okay, så behøver du ikke særlig mange pile. Og hjelm! Lol, bagfra kom der en, zombie med en bue. Peter, hvis din hjelm går i stykker, så bare tag den her. Nej! Ah! Jeg tager mig. Peter! Så fast! Nej, der kommer en bagfra. Dræb de der. Hvor er de spawn point hen? Jeg er lige herude. Åh, oh, godt. Wow! Lol. Jeg lukker lige om lidt, Johannes. Seriøst? Ja. Okay, men... Om lidt kan vi egentlig ikke så bare tage én boss. Bare én. Jo, må vi tage lige én boss. Just one boss, da. Og Peter, der er en buge med jer her. Gimme. Det åbnede en hemmelig dør. You don't say... Oh, shit. Der er redstone. Der er okay, du tager den ene, jeg tager den anden. Er du klar? 1, 2, 3. Pædofi! Bag dig, Johannes. Fuck, der kommer mange. Andet sted er ordentligt, hvor vi ikke. Peter. Ja, jeg er fuld. Snakker til os. Ah, næsten. 4 skeletons væk. Kill them all! Jeg er kun 2. Så der bliver virkelig så mange. Jeg må være epic. Peter, hvor er du henne? Jeg er her. Lige om lidt. I need your help, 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 help. Ah, der er du. Hej. Samme kød. Nej. Jeg skal lige have en XP bag. Wow. Jeg fik en lille lyd. Bag dig. Wow. Peter, det er sted her, det brimler med pædofi. Ja. Det er svært, så kan vi kun tage videre på den her torsdag, så. Jamen, det går nok. Hey, jeg fik sko! Wow! Jeg fik også armor, chestplate. Peter! Ja? Help me! Ja, jeg er her. Jeg kan godt lide, at Jensen kalder på dig, hver eneste gang jeg har problemer. Hey, prøv at se, hvad jeg har på. Du snyder. Nej! Åh, der! Jeg fandt det! Nice. Are you ready for it? Ja. Wow. Ow. Good stuff. Wow, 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 wow. Oh, ja, der er baby spiders. Jeg skal lige kille nogle af de her. Bare sige for en spawn point. Vent lige, jeg skal lige regenerate. Og jeg skal også lige have noget at spise her. Jeg tager lige det her svært. Fuck, jeg har nogle syge ting på. Har du ikke en ekstra chestplate eller et eller andet? Nej, men jeg har et ekstra par sko. Nej, 2 par ekstra sko. Jeg har allerede sko. Jeg ved, om jeg egentlig godt kan. Nej, jeg kan ikke. Jeg har ikke andet chestplate. Men jeg har mega, jeg har 3 mega syge svær. Intet her. Intet her. Åh, pædofil. Jeg kan godt lide at kalde zombie. I got just played. Jo. Og det er Subulus Might. Ja, Johannes, der kommer en ud. Oh, hello. What damn, the fuck? Og jeg kunne skade ham lige før. Ja, det kunne jeg heller ikke. Jeg slog ham en stik. Inden i hjørnet med ham. Inden i hjørnet med ham. Åh! Fik jeg det? Ja, jeg fik det! Var det diamond? Ja. Giv mig. No, you got a super chest plate. Ja, jeg fik legends. Okay, så må du få legends, så må jeg få diamond sword. Er det en aftale? Ja, vi skal bare lige huske at kigge efter, der er nemlig chests.
Og alt sådan noget. Peter! Jeg blev poisonet. Jeg har ikke nogen poison. Åh, okay, men det går nok. Jeg blev bare poison, da jeg gik herop. Er du klar til at op ned? Wow! Hvorfor i verden bliver jeg poison, hver gang jeg går herned? Nå, ja, det er en del af det. Nå, ja, det er vist, er det ikke sådan, at jo, vi ikke kan se så meget? Det er sådan, at vi er blændet hernede, sådan at vi ikke kan se en skid. Og ej, jeg gider ikke at spoile det. Uaaah! Væk. Har vi overhovedet at holde shift på den her? God idé. Nej. Seriøst, skeletter er bare det mest slemme, man kan komme ud fra i det her sted her. Wow! Fuck, det fik shot. Det slender! Jeg ved ikke, hvilken vej jeg skal, Johans. Jeg er lost. Hvor muligt, jeg ved det. Skal du lock? Hvad? Nej, jeg er lost. Okay, men... Bare rolig, jeg kan... Jeg er på det sted, hvor vi hoppede over første gang. Bare rolig, jeg er snart derinde, tror jeg. Og der er en skille, der skyder efter mig. Jeg undviger alle skud. Jeg kan se! Wow! Fuck, nu kan han også se. Hvordan er du henne? Jeg klarer mig igennem det. Fuck, der er wow, der er mange stænder, mand. Nej, du falder ud igen. Ja, lige om lidt. You just need to KO out the skeleton. Sådan der, nu er vi her. Peter, vi er her. Er det den der vej? Det her boss-battlen er. Okay, vent lige. Jeg skal lige have mit sygesvær på. Og jeg skal egentlig også bruge mit syge diamond sword. Er du klar? Eller skal vi vente? Jeg har alt, ja. Vent lige. Sådan der. Infinity. Okay, jeg er okay gode buer. Okay, nu vil vi se verdens største battle. Ever. Vi taber. Boss fight, Skeleton King. Hvor er han? Han kommer. Hvad hvis jeg er bange? Det er jeg godt nok også. Så er jeg drengen, han er ung! Hvorfor vildt? Er han stærk? Ja. Au! Wow! Okay, Peter, jeg har brug for regenerer. Ja, jeg kan ikke... Jeg kæmper mod ham lige nu. Jeg tager lige en regeneration potion. Men han er altså ikke særlig god til at ramme. Op her, det er det. Vi skal bare komme op i det ene af de der spindvæv, der er. Jeg er jo i gang. Oh, fuck. Okay, Peter. Der. Wow, dude. Okay, fedt. Ja, jeg fik overkill, lol. Han buggede. Ja, han buggede, sådan han løb gennem gulvet. Vent lige, jeg skal have regeneration. Det skal jeg også snart, AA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 
Ah, damn it. Au. Dammit. Hey, verden er egentlig dårligt, når man dør, men får jo alt sin XP tilbage og alt muligt. Mhm. Men det er alligevel lidt nederen at tænke på, hvor mange døde man egentlig har. Lå han bugger ved mig. Jeg ved ikke, hvor han er! Lol. Peter, han står lige ved siden af dig. Har været brutal. Ja! Warrior. Sådan. Må jeg være for kronen? Nej. Okay. Yes! No! Ja, jeg fik, hvad du, her. Jeg fik, record. Oh yes! Hvor er den henne? Åh, oh, Peter. Vil er det så her, vi stopper, når jeg putter den i? Ja. Er du klar? Ja, så klar. Do it! Okay, vi går lige tilbage til... Tror vi fik belønninger. Okay, Peter, vi tager bare lige op til toppen igen, og så slutter vi af.
Sådan der. Vi ses. Hey Peter, vent lige lidt. Hvad? Kan du se, hvad du siger? Nej. Jeg er uenig. Peter, jeg kan ikke lide din tankemåde. Let's go inside the mansion. Nej. Nej! Jo, jeg er ret. Jeg er så meget ret. Jeg fik et bud, der hed Lysas Beauty. Peter, jeg giver mig selv ret. Lad os slutte den af hen med videoerne. Okay. Peter, så lige hvad jeg sagde. Nej. Jeg sagde, lad os gå ind til videoerne og se, hvad de har at handle med, før vi går derind. God idé. Jeg kan lytte en tænkemåde. Ja, I gør. Det kunne jeg også godt selv. Parkour. Okay. Let's go inside. Og jeg vil lige tjøre noget lort. Jeg skal have noget mere steak. Peter, har du egentlig nogle gold nuggets? Ja, jeg har to. Kan jeg godt få nogle? Ja. Man kan nu købe. Vi kan Surking Potion. Strength, haste og speed får vi. Jamen med ham her, han har mega sygt armor. Jeg vil gerne have nogle par bukser. Må jeg lige se? Må jeg lige se, hvad han har? Wow. Her er diamond armor. Lol, men jeg har kun to gold nuggets. Okay, så må vi bare vente med at få et, før vi har klaret den næste. Men Peter, er du klar til at sige farvel? Farvel alle sammen. Vi ses i næste episode af Peter og Johannes i Herobrine's Mansion. Jeg stager en umse. Jeg stager nu sammen med dig. Og farvel alle sammen.